er tilbage! Ryk ud! Han er blevet til en kannibal! Pas på! Kannibal! Lader med kannibal! Ryk ud! Ryk ud! Ryk, ryk, ryk! Ryk, ryk, ryk! Ryk ud! Lad den ikke tage dig! Ryk ud! Ryk ud! Ryk ud! Ryk ud! Rydder et! Ryk! Ryk! Ryk, ryk, ryk! Fremad! Hjælp mig! Ryk, ryk, ryk! Ryk ud! Fremad! Ryk, ryk, ryk! Vi har brug for en barrikade! Hvad har de gjort ved dig? Hjælp ham ud af sine lidelser! Ryk ud! Byg noget! Byg noget! Gør forsvaret klar! Kom i dækning her! Hjælp mig med at reparere! Fremad! Kom her, broder. Lad mig rense dig fra det ord. Forbered forsvaret! Vi har brug for en barrikade! Kom nu, broder. Jeg bliver nødt til at velsigne dig. Du er såret her. Hvad har de gjort ved dig? Hjælp ham ud af sine lidelser! Han er blevet til en kannibal! Pas på! Det kan godt tage lidt tid. Fremad! Kannibal! Kom væk! Lad din sår hele. Jeg kan se en lygtepuster! Jeg har noget bandage. Lad mig hjælpe dig. Jeg har brug for en læge! Det kan godt tage lidt tid. Hjælp mig! Kannibal! Ryk ud! Lad den ikke tage dig!
Gå ikke op i fyrtårnet. Lad os forberede os. Gå ikke op i fyrtårnet. Gå ikke op i fyrtårnet.